Som for eksempel her. Stempler han i hvert fald ind fra start som et blok på Porta. Jakobsen blæser forbi, og så giver han den op til Okolie. Og lige klapper Niels Steinberg og siger tak for det. Lad os lige prøve at se den her servering. Så er de ved at kende hinanden. Ja, det må man sige, og i bedste NBA-stil bliver bolden altså bare kastet op i luften her. Så løber Jonas Skaarup op i banen, det vil sige, der er faktisk ikke... Det her, det øvede han sig på inden kampen, og her sender han altså en ned. Big flush fra Okolie. Her ser vi lige dunket. Jeg er meget godt tilfreds med. Ja, en lidt bedre vinkel. God aflevering. Øj, og godt forsvar. Prøv lige at se den her. Det er et flot forsvar. De flytter bolden bedre nu, end de har gjort i store dele af kampen, da de spillede med Stilsen Thyssen. Lad os se, om han tør gå op mod ham her. Okolie, det ser han så. Og så har Okolie med. Lop City! Quincy Okolie. Første scoring. Ja, og første forsøg. Her ser vi lige alley-oopet. Toren dunk i transit. 5 sekunder nu. Mike Nielsen. Okolie kommer over og blokker. Okolie med venstre hånd. Og kigger han på den. Ja, du ser Charlie Burgess. Han gemmer sig altså i hjørnerne. Quincy Okolie henover. Er du så færdig? Den her, den kommer vi til at juble over igen. Og han var ved at springe over ham. Tilbage. Okolie! Endnu en gang. 2 point. Ind til Okolie, og så får vi altså Quincy Okolie, der kaster bolden ned i hovedet på Aaron McGee. Så bliver han blokeret, og så kommer Okolie ind over venner og fjender og kaster bolden ned igennem kurven. Kurven hen over Potter, og så får vi endnu en gang Quincy Okolie i højere luftlag. Rydder altså op efter Ori. Det bliver pillet af Jonathan Smith. Smith mod Bakker. Det var dig. Og han kom der.